Derfor så kan vi allerede til kamp på lørdag imod Aarhus lukke op for tæt på 1000 tilskuere her i Phoenix Tag Arena. Det er vi sindssygt glade for, og har derved lavet to sektioner af 500 tilskuere. Så det vil nu være muligt for endnu flere at komme ind og se GOG spille på lørdag, og forhåbentlig også fremadrettet, hvis tingene de forbliver, som de gør nu. Derfor kan du allerede nu sikre dig en billet til kampen på lørdag, og du kan også sikre dig billet til de fremadrettede kampe. Så kom i Phoenix Tag Arena og se GOG. Vi sørger selvfølgelig for, at alle retningslinjer er overholdt i forhold til corona, så du trygt og sikkert kan komme til Gudme og se håndbold. Vi glæder os til at se jer.